klar nu? Ja, det tror jeg godt, jeg hvor forstår, hvad vi skal være, jeg. Lad mig have til siden, mand. Godt. Så skal jeg komme med. Så er det op igen, Jens. Kom, jeg. Gør det nu. Ja. Kom nu, kom. Og jeg går hurtigt, kom. Kom nu. Kom op, kom. Kom nu. Ja, hallo. Hvad fanden sker der for ham? Han er syg. Kom her, kom.